Undskyld, må jeg stoppe dig i 2 sekunder? Ja, jeg laver et comedy show på festival. Det ser meget fornuftigt ud. Ja, det... Hvem kommer? Det er mig, og så... Ja, og det. Du kan ikke byde ind med et eller andet? Jeg kan jo mange ting, jeg har mange falsetter. med noget, nej. Køb billetter! Det kunne jeg da gøre. Så får man mig slet ikke at se. Nej. Jeg lover. Jeg lover, at man ikke får mig at se. Det på noget tidspunkt. Super fedt, Nicolaj. Fedt. Godt, så gør jeg det her, ikke? God arbejdsløst, mand. Er der shows nu? Nicolaj, for fanden, altså. Så kan du bare sælge mig nogle billetter nu. Jeg kan godt se, det er dig. Altså, du tror ikke, jeg kan... Det er ikke mig. Jeg ved ikke, hvem du snakker om. Lad lige være med det. Undskyld, må jeg forstyrre dig i 2 sekunder? Ja, uden problemer. Hvad vil du gerne forstyrre med? Hvad? Ikke noget. Er det fordi, du laver et godt show? Sådan en sjov stand-up-komiker, der hedder Nicolaj Stokholm? Jeg gider simpelthen ikke, altså. Så fortsætter jeg bare med at passe mit arbejde. Altså. Det er simpelthen så mig og en fyr, der hedder Nicolaj Stokholm, som så laver vi show under festivalen. Okay. Ja, vi optræder sammen. Det lyder altså spændende. Var det noget comedy, eller hvordan man det? Ja, det er stand-up. Ved du hvad, det kunne jeg faktisk godt finde på at gå ind og se. I laver forskellige ting, eller hvordan? Ja, men altså, man skal jo vælge med omhu, hvad det ligesom er, man vælger at gå ind og se. Ja, det er okay, men det er i hvert fald fedt, hvis du kommer, så går jeg måske videre nu. Nu vil det være afsted her i 10 minutter. Så. 10 minutter? Ja. Så er jeg travlt. Okay. Ja, så jeg går. Så må jeg hellere gå. Ja, det går. Nicolaj, for fanden, altså. Så kan du bare sælge mig nogle billetter nu til det fremragende show, du skal til at se. Fuck, mand. Jeg kan ikke overskue det, mand.